Jeg skal nu strikke ærmerne. Jeg starter med at løsne min maskeholder. Og sætter maskerne tilbage på min pind. Sådan der. Jeg skal nu strikke masker op fra midten her under ærmegabet og ud. I mit tilfælde skal jeg strikke to masker op, så jeg går altså ind forfra her og samler garnet op og trækker med ud på forsiden. Sådan der. Jeg strikker nu over maskerne på min pind. Og jeg strikker over alle maskerne, indtil at jeg når til den anden side her under ærmegabet. Så er jeg kommet til den anden side, hvor jeg igen skal strikke masker op. Sådan der. Jeg placerer nu en markør, som er min omgang start. Og jeg skal nu strikke rundt på omgangen. Jeg bruger stadigvæk metoden Magic Loop til når at wiren er for lang til at nå rundt. Jeg skal nu strikke rundt det antal omgange, der står i opskriften, inden vi skal lave indtagninger, der former ærmet. Så nu strikker jeg rundt og rundt. Jeg har nu strikket det antal omgange, der står i opskriften. Jeg skal til at lave en omgang med indtagninger. Jeg starter med at strikke en ret. Så strikker jeg to masker ret sammen, som var de en maske. Så jeg går ind i nummer to maske, tager den første maske med og strikker ret. Sådan. Så strikker jeg ret omgangen ud, indtil at jeg har tre masker tilbage. Jeg har nu tre masker tilbage, og jeg strikker de to første masker ret sammen. Og en ret. Det vil altså sige, at jeg har lavet den første omgang med indtagninger. Jeg har strikket det antal omgange, der står i opskriften, og lavet en omgang med indtagninger. Den sektion fortsætter jeg det antal gange, eller det antal centimeter, som der står i opskriften. Efterfølgende strikkes der rib på nøjagtig samme måde som på bunden.